3, 2, 1, så. Velkommen til Inspektørens Køkken med Pelle! Og fodbolden! Woo! Vi skal lave burgers! Ka-ching! Vi skal have lavet nogle bøffer og noget brød, og så skal vi have lavet noget salat. Vi skal bare i gang, du. Woo! Ja, nu skal vi have den. Pølle, hvad har vi her? Her har vi simpelthen hakkede bøffer med løg på. Altså hakket bøf med løg, direkte fra død, at det der er ikke særlig gourmet-agtigt. Jo da, altså, se, det er en dansk klassiker. Altså, nu må jeg lige komme igen her. Skal vi lige have en lille... Og bøfferne er lavet af dansk hestekød. Woo! Og selvfølgelig salt og peber. Jamen. Så er der bøffer. Bøffer til alle. Det er godt. Vi skal selvfølgelig også have noget salt på. Woo! Og selvfølgelig grøn farvestof. Det er altid godt til en gang bøffer. Så skal der vendes. Det virker bare det her. Så skal vi lige have det blandet lidt rundt sådan, så det kan suge lidt altså. Skal der ikke varme på den der? Der er varme på. Det duer. Og noget kanel. Jamen nu kan jeg se, det går ikke lige helt så godt. Kan du ikke lige hjælpe mig, fodbold? Jo, det er godt. Ja. Lige have noget af mit tryllebånd på her. Sådan. Wow! Skal det bare virke? Så er der gang i. Hvad duer det? Se nu der, det er noget, der rykker. Det kører to. Og så skal man røre rigtig godt rundt i det. Det skal bare røres. Smager det godt? Er der nogen, der lige våger pelsen og smage på det? Ja, selvfølgelig altså. Ja. Ej, det er perfekt det der. Smager bare så godt. Det er godt, Pille, det er godt. Det er godt det her. Og hvad har vi hernede? Hvad har vi hernede? Timian. Ej. Og Så. sovsekulør. Det er bare noget, der duer, det der. Det er altid noget, der dur. Kai altså. Kai, det er min bedste ven. Kai kan komme i alt mad, altså. Det kan sådan noget. Det kan bare komme Og den bedste drik til. Så, Kai er min bedste ven. Sådan der. Det er bare noget, der dur, det her. Ej, kan I høre? Hey, inspektør. Ja, Hvad er det overhovedet, vi skal lave? vi skal da lave burgers. Og der er ingen burger uden ost. Så det er altså en cheeseburger. Det er rigtig cheeseburger. Sådan der. Det er bare rigtig cheeseburger, det der. Der var en god burger. Der er da også ketchup. Det er rigtig god ost. Ost. Yay! Ost. Ja, nå. Skal vi til at tænde? Så er det simpelthen ikke andet end jalapenos. Og det er bare noget, der dur, det her. Pølle, hvordan smager sådan en? Det smager rigtig godt. Vil du smage? Skal vi? Ja, jeg skal lige prøve at smage. Lige prøve at smage. De er lige sager for Prøv hele lige at den danske se. Og samling. der er endda sovs til. Mums, siger jeg der. Og så skal vi også lige have noget dejligt kaffepulver i. Det smager bare godt sådan noget. Så giver det farve og smag. Og man bliver heller ikke så hurtigt træt. Og så skal der salgsauce, altså. Det er medium, det her. Det skal jo ikke være alt for stærkt og krydret.
Og så skal vi lige have det vendt, inden det kommer på, altså. Kan I se? Øj, det er gurt, det her. Simpelthen. Ja, det er bordeligt. Skal der ikke mere varme på den der pølle? Den, Ja, skal vi prøve igen? Wow! Ja! Wow! Så virker det. Det der, det er bare sagen. Simpelthen altså. Prøv at det er bordeligt. Altså, prøv at se, hvor gur det er. Men er det ikke på tide, vi skal have lavet nogle boller? jo, men der skal også salat til. Salat? Skal vi lige over og se, hvad de har Og vi herovre? har snit i forvejen. Sådan ser en god burger ud. Vi skal mangler bare bøf. Er den ved at være færdig? Er den ved at være Vi skal også... Der er boller. Der skal også lige være en bolle på, mand. Ja, der skal være en bolle mere. bolle til os, så vi kan se, hvordan den er snydt. Altså, Tada! det er bare noget, der dur det her. Men pas på, det går lige hurtigt. Wow! Så dur det. Wow! Så skal vi lige have den vendt lidt. Så den også får på bunden. Wow! Wow! Det er bare noget, der dur det der. Så. Wow! Wow! Så tror jeg, den er ved at være godt. Det er bare noget, der dur. Den er rigtig god, den her. Simpelthen. Henter du lige en tallerken, Pølle? Henter jeg lige en tallerken? Prøv lige at se. Så med dressing på. Woo! Woo! Og så skal vi selvfølgelig også have noget her. Woo! Remoulade, mand. Det er noget, Og der så noget, der får det til at Så skal vi derop på. Se nu der. Ej. Kører. Hvor det kører der. Det er bare godt. Skal vi ikke have makrel på dåse? Jo. Ja, mand. Makrel på dåse, det er bare godt. Jeg kan også se, at vi har noget ananas. Ananas er altid godt. Ja. Og noget. Hvad så? Hvad så? Finder du lige noget makrel frem? Jo. Er det noget, vi skal smage Så på? skal der bare dynges på, altså. Det Prøv lige. er altid godt at smage på maden. Ja, det. Fantastisk. Makrel på dåse. Og så skal der lige lidt ananas på, altså. Det er bare rigtig godt, det der. Der er ingen burger uden sovs. Jeg synes lige, vi skal have en lille forfriskning, inden vi smider bøfferne på. Synes I ikke også? Vi skal have en lille forfriskning. her. Forfriskning. Er I klar? Det er bare så. Så er vi klar med ny energi. Er bøfferne ved at være klar? Jeg tror, bøfferne er ved at være klar. Prøv lige. Prøv lige at se, hvor det syder. Det er noget, der rykker. Så skal der bøf på. Så skal der bøf på. Skal vi ikke have sådan en? Skal vi ikke have en Big Mac, altså? Big Mac. Værsgo. Og noget sovs. Og noget sovs, ja. Vi Altså. skal også have den med ost. Så det er simpelthen en bøfsandwich med sovs. Prøv lige at se. Det her, det er hvad man kalder inspektørens perfekte burger, mand. Det er bare godt. Og finder du en gaffel? Den store er med. Selvfølgelig. Så skal vi tilbage på menuen. Så er der vel ikke andet end bare at sige velkommen. Ja, hvad så? Skal du ikke også smage? Det må nok hellere lige. Værsgo. Så er det bare at dække ind. Det er igen, ja. Au. Perfekt. Det er bare godt der. Hvorfor godt, man Det er noget, der virker. Vil du have opskriften med hjem? I kan finde opskriften på vores hjemmeside. Woohoo! Inspektørenskøkken.dk/pølle og fodbold. Woohoo! Det her, det bliver ikke mere luksus. Nej. Tak for i aften. Ses igen næste gang. Woohoo!